Jeg hedder Helle, og jeg kommer fra København. Jeg er sygeplejerske. Den her mission, der laver jeg sådan noget lidt atypisk. Det plejer ikke at være sygeplejerske, der laver det, jeg laver. Det hedder Health Promotion. Jeg har 75 flygtninge arbejdende for mig, alle sammen fra lejren. De her flygtninge, de går så, vi mødes om morgenen, og så får de at vide, hvor de skal gå hen. Lejren er delt op i små grupper. Det kaldes sheiks, det er deres borgmestre eller sådan noget lignende, der har deres gruppe sammen. De leder efter børn, der er underernærede. De leder efter børn og voksne og gamle, der er syge. Vi har sådan et armbånd, som vi måler børnenes overarm med, og det kan så vise alt efter, hvad farve det har, hvor snæver det er, om de så har alvorlig malnutrition, alvorlig underernæring. Kalas? Mor, kalas? Nej. Vi har nogle lommer i lejren, hvor folk er meget syge, og så har vi nogle andre steder, hvor vi kan se, at de bruger faciliteterne, og børnene, de er måske underernæret, men de er i programmet, så de bliver sundere og sundere. Det er meget tydeligt at se forskel. Yeah.